noget, jeg gerne vælge i den her vlog, det er, at for at samle hele masse pandeflasker, ikke? Jeg prøver at samle, jeg vil gerne samle 4 poser, så er det det. Så jeg skal have den første rigtig dag der. Til der, hvor jeg skal modtage kontanthjælp, sådan det, så jeg kan få min kontanthjælp. Ja. Den start, sådan det. Jeg skal være der i 3 timer. Så jeg får ikke filmet derovre, så det måske kan jeg, sådan det. I don't know. Men jeg skal også se ret trist ud, sådan det. Så det er ikke sikkert, at jeg får filmet, men du ved, dagene går til stille og roligt. Jeg tror også, vi skal samle nogle flasker her senere i dag. Så prøver vi i hvert fald at skaffe de 4 poser der. Så det er morgen, det var en stille og rolig dag, sådan det, her i dag, sådan det. Der er ikke så meget rigtig andet, du ved. Stille og rolig, lille chill, lille hyggeaften, sådan det. Jeg prøver at finde en, jeg kan være sammen med, så jeg kan i hvert fald filme noget mere til jer. Og vi har brug for en ny mand, så det. jeg har brug for en til Fintipjusk igen. We need a collab, because we're running out of time. Og så tror jeg, og så må jeg se, hvad den er. Men det må vi se, når vi når til i morgen. Det er fandme for tid, jeg viser det. Altså, jeg har samlet en hel pose, og ikke bestemt mig fra, men jeg må gå. Jeg skal nok vise turen af det hele, sådan det er det, jeg har. Jeg har samlet en masse flasker. Det er min mor, der filmer. Nej, det kan bare nogen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, oh no! Så lad mig lige plus. Jeg har fundet 12,5, og så bliver det 84, og lige den der, der er der 153. Tilsammen, så giver det 237. Der er 84, og 153 er der i den der, det kan jeg sige. Så plus, og så sammen er der 237. Vi spørger, hvordan jeg har ud til at regne på domregnet. Hey. Så går vi om aftenen, jeg samler et par flasker, jeg er ikke samlet så mange. Vi har lige haft et super fed stream. Så jeg skal jeg tror jeg er på vej hjem. Jeg viser en tur om dagen. Jeg tænkte, jeg vil lige filme, hvor jeg vil gå. Ja, jeg går her sådan stille og roligt. Sådan det. Så nu vil jeg bare hjem. Men som jeg sagde på streamen, at jeg har næsten fyldt en pose op, så kan vi gå videre med den tredje. Ja, så kan det godt være, at vi snart har alle flasker. Ja, nok til 4 poser. Vi skal ikke have Mads. Vi skal have en kat. Vi skal ikke have Mads slås. Så, jeg kan ikke finde min weed. Jeg har lige haft en super fed, jeg har lige haft lidt mønner, man er comeback. Nogle sagde en ny serie, og en serie, der har været der længe, har været på skændes på min chat. Men det er heldigvis endte sig. Vi fik en god, men ved du hvad, sådan det, men ved du hvad, jeg holder mig neutral, sådan det, fordi det er ikke engang noget med mig at gøre. jeg vil ikke nævne de to der, for det, men for den gang, ej shit, så jeg kan ikke finde med weed, sådan det, men jeg skal arbejde videre på at få det her færdigt, sådan det. Jeg var sparset og basket til det sidste, jeg ikke engang kunne, hvad noget, det hedder, rulle færdigt, sådan det.
Jeg var også bare sådan, jeg kunne bare sige, at jeg ikke ryge mere. Jeg kunne sagtens drikke mere mand, men jeg var helt værdig. Det er noget, der den tog lige det sidste. Stadig bedste mand. Så det er september i den her måned lige nu. Og jeg vil gerne gøre den her video færdig. Og jeg har en video, jeg gerne vil optage. Og det tænker jeg at gøre, når jeg kommer hjem. Sådan det. Jeg tænker mig at gå, tage ud og gå. Og finde nogle flere flasker. Der er lige nu 125. Der er lige nu, altså, som jeg sagde før, i den sorte, som er nummer 1. I den sorte der, som er nummer, i den sorte der, ikke, er der, som jeg har sagt før, der er der 153, og ikke mere. Og i den der, lige nu er der 125, så vi er oppe på 278. Jeg regner på lommeregn, jeg regner faktisk ikke på lommeregn, jeg regner på sin hoved, men jeg havde skrevet ned før. Ja, jeg har en lille flaske, så det er videre. Jeg ved ikke, om jeg sagde det før, men der er, men jeg talte i hvert fald forkert. Det var 126, så der var, ja, så vi var lige pludselig igen, så, jeg kan lige så godt ryge resten af den her joint der. Og 16,5 har vi her. Så ja. Okay, der er 142,5 i den der pose, ikke? Og jeg tror godt, jeg kan sige en flaske den. Fordi så plusser vi lige 4 til, ikke? Så er det noget, der hedder... fordi der er stadig... Miljøet faktisk er stadig rævende. Og tro mig, han får dem drukket. Der er Champions League. Og vi kan vente til at streame. Den her stream. Så det, jeg håber, jeg har lavet den stream der. Så vi kommer til at streame, eller... Hvor vi ser Champions League de næste 2 dage. Det er sket efter det her video kom op. Så der får min far drukket, jeg tror, at han kan have nogle flere. Det er fint. Så plus 4, det er 48. Og hvis jeg kan have en til. Det er 48,5. Nej, det er 146,5. Og hvis jeg kan have landet til, hvilket jeg godt kan finde. Så er det 47, ja, og så skal man faktisk have flere øl. Han får drukket dem hurtigt. Og jeg skal også ud og lede her i aften, hvis jeg kan komme vågen til det. Men jeg tror, lige nu skal jeg nok op til en video, så vi ryger den der lille færdig. Guys, jeg fik købt noget mere det. Og så fandt jeg det gamle weed. Eller det, jeg mistede fra min stream. Og det er kun en dag siden også, det er stadig frisk. Jeg tror, jeg vil have en joint med det her på den her video. Og vi er gerne med en tredje pose af. Vi har over 300 kroner, så jeg får to mand, så laver jeg en pind. Det bliver en aftenpind.
Jeg tror, jeg er færdig herovre. Jeg har fået nogle flasker i dag. Ekstra, så jeg skal ud på Alfa Plus. Eller en gang, jeg går på Ungehus i morgen og sammen med gymnasiemenneskerne. Nej, gymnasiepiger. Jeg tager ikke tænke på, hvad det skal i morgen. Jeg har ikke filmet noget derfra, det kan jeg godt være. Men jeg går ud sammen med flasker. Efter det der lort. Så er det tid til, at jeg skal tælle flaskerne af. Jeg ved meget, at de der to kommer fra. Se om der er flere. Så Patrick er kommet. Find lige dig selv, Patrick. Hey, så jeg kan se, hvor mange flasker jeg er fuldstændig for mistet tegnet på det her. Så det er lidt af tælles. Vi har mange flere soler end mig, Patrick. Okay. En. Plus 2, det er 11. 5, 10, 15. Så sætter vi en her op.
Okay. Okay, der er 56 flasker lige nu. Jeg ved ikke, at der kommer flere, men det så tager vi en anden regnestykke, ikke? Men det vil sige, at til sammen har vi lige nu 56 kroner. Nej, har vi til sammen alle de der den med de der to lige derovre, altså. Ja, og så og den der, så har vi 361 kroners pant indtil videre. Hold da kæft. Ja. Jeg håber vi kan få tømt det. Jeg håber vi kan gøre det i den her. Jeg håber vi kan få 4 poser i den her weekend. Ja. Hey. Så hvad det hedder? Aspen er kommet. Hey. Så hvad det hedder? Ja, der er noget. Jeg er skide skæve. Ja. Det er bare ind i til flaskerne. Jeg kan ikke finde det er, mandag, og jeg har lige talt den tredje pose, der er 100, så vi har over 400, så vi har faktisk 405 kroner samlet. Selvfølgelig, så hvis de skulle sluge nogle flasker, det magte jeg sgu ikke, men vi er på vej til de 600. Så jeg kan i hvert fald fylde nogle flere flasker i den der. Så men det der, så tror jeg, så må jeg se den. Jeg kan ikke huske, hvornår jeg sidst, hvornår jeg, om det var, da Asbjørn var sidst, men Asbjørn har været her i går. Vi lavede morgen og mandag, hvis jeg ikke har sagt det. Så jeg fik nogle ekstra flasker, og lige fået nogle ekstra flasker her på den næste dag. Så der er 115 i den nyeste, i den tredje, som ved, hvad der er i dem. Og så 152 i den sorte, og så 153 i den sorte, og så hvad det hedder, 152. Så jeg har lavet regnestykke på lommeregner, og der er 420. Hey, 420! Jeg er lige blevet færdig. Eller ikke lige blevet færdig her. Jeg er blevet færdig med en tredje pose. Og så er jeg i gang med en fjerde. Elise her. Lad mig tælle. Der er 31 nu, så lad mig prøve at se, om jeg kan samle det hele i den her weekend. Det kunne være så sygt. Jeg skal lige snart stoppe på Alfa Plus, ikke? Eller, jeg skal videre. Jeg får der efter. Hey, jeg er ovenpå. Jeg kan sige så meget, at jeg har 500 i de 4 poser. We are almost done with this project. Hey. Jeg sidder og streamer, og jeg har lige talt, hvor mange flasker jeg har lige drukket den her. Og jeg har samlet en masse flasker på siden, ikke? Og jeg har også gjort alt, hvad jeg kan for den 4 pose. Jeg kan sige med lethed, at 18 A-flasker, for eksempel, det er sådan fuld. Det svarer til 3. Det svarer til 5. Det svarer til, hvad? Det svarer til 6 af de her. Så, not a problem. jeg tror faktisk det sidste dag, jeg har faktisk gået en tur, men jeg ikke fandt en skid. For en gang skulle jeg plejer bare at finde det. Ja? Så, nu går jeg bare i Netto. Lige slap af. Men hey, jeg er der soon. Asbjørn har lige været her, og vi har lige holdt mandag, og vi lidt af mandag.
Og jeg mangler en af de sidste flasker, så skal du aflevere det. Det bliver nice. Så, lad os gå og finde det sidste. Det tager heldigvis en pose med. Og så kigger vi bare lige hurtigt. Går lige i byen, og så ser vi, om vi kan samle lidt flere. Okay. 4 poser. 153 i den sorte. 154 og 2 i en af de der. Altså 152 i den der, og så i en anden af dem. Så. Men nu tror jeg, det er endelig tid til, at jeg kan få pantet de poser. Åh, oh, Jesus. Så er det endelig tid til, at vi kan pante dem. Og jeg måske kan få købt noget hårfarve. Åh, oh, shit. Det bliver en grim farve. Åh, oh, I'm excited. Så jeg er endelig færdig med at pante. Og jeg har tjent 100, 200, 400, 600 og 615 kroner. Pandringen, gjorde det kræfterne. Og jeg vil sige tak, fordi I så med. Husk at like og subscribe. Næste gang jeg gør det her, så samler jeg 10 flasker, så samler jeg 10 poser. Og se, hvor meget vi kan få der. Hey, like og subscribe.